Den gode, hvor i Henrik han lægger på sin hat, og hvem der mødte over væsken her foran i nat. Åh ja, skal jeg foran i nat, og hvem der mødte over væsken her foran i nat. Jeg skal huske, at der var væsken her foran i nat. Nu må jeg ikke finde en lille missekat. Åh ja, den lille missekat. Men nu må jeg ikke finde en. Vi er Bastian! Jo. Klokken kun 4. Vi er nu færdige op ved Peter, og folk skal ved at være ret fulde. High five! High five! Vi er nu på Nørrebro station, og der er lidt kaos, fordi at vi ikke helt ved, hvor Simone er. Ja, Simone er lige der. Og Simone, hun er lige her. Vi har fundet Simone, hvilket er rigtig nice, så nu skal vi tages til McDonald's, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Og jeg ser bare, at Simone, hun er på vej hen til McDonald's. Så tænker jeg bare, at vi alle sammen er på vej hen til McDonald's, fordi at Simone, hun åbenbart styrer vej lige nu. Fordi hun åbenbart tror, hun er førerhanden. Åbenbart, siger jeg bare. Og hun er bare slet ikke førerhanden lige nu. Og det er hun. Så bliver vi McDonald's, og vi er nået til McDonald's i Nørrebro. Og prøv at høre, vi er alle sammen fulde, så du skal ikke tro på, hvad han siger lige nu. Okay? Fordi, Hvem er du? hvem er du? Jeg ved ikke. Det er hende der i min. Snakker du til kameraet som om, at det er en person? Ja, fordi du skal bare ikke tro på det. Det skal du bare ikke. Okay? Stop it. Okay, nå. Dina. Fucking besværligt alt det. Fuck dig, jeg hader dig. Hvor er du bare sådan fucking ape? Fed. Jeg er noget hele vejen hjem, og man skal gå og løbe Vi er på vej mod Simone, ikke også? Vi er på vej mod Simone, hva'? Blok 373. Vi sidder i 150S på vej mod Nævn. Og bussen er der fucking aldrig. Nej, bussen kører ikke. Bussen kører det, og vi kommer der aldrig, altså vi kommer længere og længere. Men jeg tror bare, vi kommer længere og længere væk fra Janne von Lø. Ja. Skal du snave hende, så skal du bare starte med at stik hende losing. Ja. Drik hende stiv først, stik hende losing. Og derefter bare, altså vær ligeglad med hende. Så hun lige. Fuck ja, jeg synes det er godt råd. Hvad med Henrik? Han sover. Han chiller. Henrik, han chiller max. Nam. Det er blok nummer 357. Jeg har lige ved at skrive til Annika. Hej, er det damen eller? Ja, hende derude fra kollegaer. Hende der er ved Shanghai i bussen. Nej, er det hende? Så jeg lige skriver lidt med hende. Jeg tror, jeg skal lige have lidt på date med hende. Gå hurtigt. Peter har scoret en dame. Nej, vi har ikke noget endnu. Okay, men du skal på date med hende. Så de Annika. Altså lige nu chatter vi bare lidt, men jeg tror, vi kører bare lidt. Ja. Og skal kommentar. Det der, det er fucking svagt. Det vil jeg sige. Hvorfor? Ja, men prøv at man kommer ikke bare kørende uden at bremse op. Altså, man ser lige, hvad sker der rundt omkring mig, ikke? Ja. Man kører ikke bare ud i trafikken og bare uopmærksom, bare sådan. Det er lort, du kører ikke bare, du kører heller ikke. Vi er nu nået til Simone, hvor vi har fået serveret disse drinks. Det er næste der, det her, det er fucking det er fyrøjne. Lige Sebastian, det er det der fucking lort på dåse. Men når han brænder sin lys i begge, og han hører sin gang. Det er møder til med
Flok nummer 2733. Jeg kan ikke gøre for det. Polakkerne. De er vilde med den. Og musik var rigtig dårlige højtaler. Hey, vi... hallo. Hey, pisse retro. Der er prøvsygt. Fuck, han får mange lusinger, mand. Han kan ikke gøre noget. Han kan ikke gøre noget. Han kan ikke gøre noget. Dumbug. Han kan ikke gøre noget. Det skal ikke bekæmpe. Han kan ikke gøre noget. Lol. Han kan ikke gøre noget. Nu går han nok. Nej, vi har drængt spændende. Vi har drængt. Det gør ikke noget med det. Museum. Jeg tror måske, eller jeg er ret fuld, men så måske vi er på vej et eller andet sted hen, og jeg ved ikke rigtig hvor at... Wow! Det blev virkelig sur. Okay. Vi nåede til, at Thea var blevet mega sur. Gå nu bare hjem til Oscar og tage de dumme kameraer. Hvad? Og det er for nice, Sander. Med X. Det er for fedt. Oscar snakker om damer. Jeg aner ikke, hvad han snakker om. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad der sker lige nu. Åbenbart. Oscar prøver at gå nogle damer. Men jeg ved det ikke helt. Måske. Jeg ved det ikke helt. Husk på at snakke nogen. Vi er nu nået til mit værelse. Der er nogen, der knaller. Klokken er hvad? Party time selvfølgelig, ja. Goes without saying. 13:08, det vil sige, at den er lidt over... Nej, 11. 11. Ja. Klokken er lidt over 11. Vi har lige været på Benjamins værelse, og det var awesome, fordi jeg sad og spillede musikken. Derfor var Nå, jeg ved godt, det er nok sådan, at jeg har vlogget for jer. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men fuck, jeg har også været fuld. Så det der sker nu er, at vi er i et rum. Det var flot, jeg er flot, det var Coco Crazy. Og det er dem, jeg...